Goddag og velkommen til 19. afsnit af julekalenderen Jagten på den gyldne nissehue. Og vi har et lille problem her i studiet. Der er fuldstændig sort, men derfor kan I jo godt lige I dag er det egentlig mig, der skal fortælle historien, så det er derfor, der er helt mørkt. Hvad? Nej, der er igen der. Jeg kan simpelthen... Jeg gider altså ikke det der. Hold kæft. Jamen, jeg gider... Hold nu kæft! Hold nu kæft, for fanden! Så svarer mig dog, når jeg taler til dig. Jamen, du sagde... Hold nu kæft! Det er hele tiden... Jeg er kraftedeme ved at være træt af, at du hver afsnit... Det er hver fucking afsnit, så kommer du bare bræsende... Se på mig med mit vand! Kæft, hvor er det irriterende, det er! Hold nu kæft nu, og lad mig sælge afsnit! Prøv at se på dig, mand! Der er kraftedeme dil ud af ørerne på dig! Kæft, hvor er du dum at se på, mand! Så får du gjort noget med de briller der, de er kraftedeme grimme, mand! Og det er vand, hvad fanden er der galt med det vand? Det er jo ikke engang vand, det er jo vodka. Skal jeg fortælle det til redaktionen, hva'? Skal jeg sige det til redaktionen, hva'? Nej, så synes jeg kraftedeme, du skal tage røven! Og vi skal til at videre med afsnittet, hvor vi så skal fortælle om den onde julemand. Der er nok mange af jer, der har undret jer over, hvem det er, og det vil vi så forklare nu. Nu får vi ham endelig. Guds fred, god aften. Goddag, min herre. Har de nogensinde tænkt over, hvor vi alle sammen stammer fra? Ud. Ud. Okay. Har de nogensinde tænkt over, hvor vi alle sammen kommer fra? Nu kan vi se at gå. Ha det godt. Gud bevares. Har de nogensinde tænkt over, hvor vi alle sammen stammer fra? Men det er ikke godt stop, altså. Jeg skal virkelig skide. Gud i mig. Hvor er på lukket? For satan en idiot, mand. Nu var jeg godt nok dum. Hvor skal jeg skide, mand. Det er jo helt vildt. Undskyld, har de nogensinde tænkt over, hvor vi alle sammen stammer fra? Så går det min vej. Jeg giver ikke det der. Undskyld. Undskyld, har de nogensinde tænkt over, hvor vi egentlig stammer fra? Nu står du det der. Dit dumme svin. Kan du så fuck af med dig? Fuck, du klam. Undskyld. Og Guds fred og god aften til dem. Fuck dig! Luk døren! Hvad fanden er der i vejen med dit fede svin? Dit dumme svin. Jeg er bare hård med jer, hvis I var sådan en lille en. Fy for satan. Så fik jeg det. Dumme menneske. Bare kom ud, jeg fik ham. Hold nu for. Du ligner ham jo perfekt.
Ja. Jeg mangler bare tøjet. Ja, du skal have den på. Nå. Skal jeg tage den på nu? Jeg tror altså, at han er lidt tykkere. Fordi Tag den nu på, for helvede. jeg kan ikke få den på. Den er ikke. Nej. Jeg kan godt. Okay. Fantastisk. Ja. Nu skal vi endelig ødelægge julen.